Kære Helligånd, åbn ordet om Jesus op for os. Lad os se, at han er den, der kommer til os. Ham vi har brug for. Styrk vores tro og gør håbet i ham levende. Amen. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Matthæus. Da Johannes i fængslet hørte om Kristi gerninger, sendte han bud med sine disciple og spurgte ham: Er du den, som kommer, eller skal vi vente en anden? Jesus svarede dem: Gå hen og fortæl Johannes, hvad I hører og ser. Blinde ser, og lamme går. Spedalske bliver rene, og døve hører, og døde står op, og evangeliet forkyndes for fattige. Og salig er den, der ikke forarves på mig. Da de var gået, begyndte Jesus at tale til folkeskarne om Johannes. Hvad gik I ud i ørkenen for at se? Et siv, der svejer for vinden? Nej. Hvad gik I ud for at se? Et menneske i fornemme klæder? Se, de, der bærer fornemme klæder, findes i kongeslottene. Nej, hvad gik I ud for at se? En profet? Ja, jeg siger jer, også mere end en profet. Det er om ham, der står skrevet: Se, jeg sender min engel foran dig. Han skal bane din vej for dig. Amen. Der er forskel på tvivl. Ikke al tvivl er ens. Der er den tvivl, som kun berører os i ganske begrænset omfang. Eksempelvis så kan man tvivle på, om det bliver en hvid jul i år. Eller man kan tvivle på, om Jonas Vingegaard vinder Tour de France. Der er måske også nogen, der tvivler på, om amerikanerne har været på månen. Det er selvfølgelig ikke ligegyldigt, hvad udfaldet bliver, men vores verden vælter ikke sammen, uanset hvad udfaldet bliver. Vi går ikke i stykker, for vores eget liv og tilværelse er ikke på spil. Hvis man derimod har en tvivl, der går på, om man nu også er sine forældres biologiske barn, eller om ens ægtefælle er en tro, eller om ens venner taler ondt om en bag ens ryg, ja, så er der meget mere på spil. Så er det en tvivl, der stikker langt dybere. Der er de sandheder, vi kan holde ud i strakt arm, og hvor udfaldet ikke truer mit liv. Og så er der de sandheder, vi bygger vores liv på, og hvor det hele det vælter, hvis det viser sig at være løgn. Den sidste kategori, Johannes Døberen befinder sig i dagens beretning. Han føler sig truet på selve fundamentet i sit liv. Med Johannes Døberen, der skal vi forestille os en mand, som har satset alt på den ene sandhed, at Jesus er Messias. Han er Kristus. Han er den salvede. Den Messias og Kristus, der gennem århundreder var profeteret om i Det Gamle Testamente. Ham, som Guds ånd ville være over, som Gud sendte, og som kom med magt, som kom for at befri sit folk, for at bringe retfærdighed. Johannes så Jesus som opfyldelsen af profetierne. Johannes han havde i længere tid levet ude i ørkenen, hvor han forkyndte, og hvor han forsøgte at overbevise de mange, der kom ud til ham, at Jesus er den, jøderne har ventet på skulle komme. Jesus er den, der bringer håb, fred og lys. Johannes han er altså den, der baner en vej for Jesus. Men nu er Johannes kommet i fængsel, og han er kommet i tvivl. En dyb tvivl. Jesus, er du den, som kommer, eller skal vi vente en anden? Noget af det, jeg godt kan lide ved Bibelen, og kristendommen i det hele taget, det er, at den giver plads til tvivl. Man kunne godt have forestillet sig, at Jesus var blevet vred og sagt til Johannes, nu må du simpelthen lige tage dig sammen. Altså, du har peget på mig måned efter måned, og nu bliver du lige pludselig i tvivl. Hvad er du for en vennekåbe? Prøv nu lige at tage dig sammen, ikke også? Men det gør Jesus ikke. Tværtimod. Jesus taler kort tid efter Johannes op, kalder ham den største blandt profeterne. Ham, som baner en vej for Herren. Jesus rummer både Johannes og også hans tvivl. Jeg tror, vi er mange, der genkender tvivlen fra vores eget liv. Det at være kristen, det er sjældent en snårlig vej, hvor vi ikke kan komme i tvivl.
Giver det mening at tro på, at Jesus faktisk opstod og lever i dag? Kan Jesus frelse sådan en som mig? Kan han elske sådan en som mig? Er Jesus virkelig Guds søn? Ja, er han Guds selv? Tror jeg i virkeligheden bare på Jesus, fordi det gør mine forældre? Er det med tro i virkeligheden bare en sutteklud, vi holder fast i for at få noget håb midt i en håbløs verden? Tvivlen kan se forskellig ud. Jeg tror, mange af os genkender den. Og hvad gør vi så ved vores tvivl? Ja, i første omgang så indrømmer vi den og tager den alvorligt. Det er meget banalt, men i praksis kan det være skræmmende. Hvad nu, hvis Jesus ikke er den, han siger, han er? Hvad gør det ved mit håb, min fremtid, livet efter døden? Og burde det i virkeligheden ikke være sådan en ordentlig kristen og pakke alt det der med tvivl væk? Det er rigtig kristne, de tvivler der ikke. Men det er ikke sådan, det er. Når tvivlen først er der, så er den der. Hvis vi ikke indrømmer vores tvivl, så kommer vi nemt til at feje den ind under gulvtæppet. Vi kommer nemt til at ignorere den, eller negligere den. Men fejer vi tvivlen ind under gulvtæppet, ja, så følger troen med. Hvis vi lægger låg på vores tvivl, så lægger vi også låg på vores tro. Derfor skal vi se den i øjnene, ligesom Johannes. Jesus, er du den, som kommer, eller skal vi vente den anden? Det her grunden under os vakler. Men det er også her, vi bliver mindet om, hvad det er, der er på spil. På en lidt bagvendt måde viser Johannes' tvivl også, at det med at tro, det er ikke bare noget, der hører ude i periferien af vores liv. Nej, det har med selve fundamentet at gøre. Det hele vakler, hvis vi mister troen på Jesus. Alt er på spil. Det er også derfor, vi skal tage den alvorligt. I dag er det jo det er meget moderne egentlig at tvivle på alting. Filosofen René Descartes, han sagde i 1600-tallet, jeg tænker, altså er jeg. Og Descartes' pointe var, at fordi vi tænker, så kan vi med sikkerhed sige, at vi faktisk eksisterer. Lidt overskriftsagtigt, så siger man i dag, jeg tvivler, altså er jeg. Det vil sige, at i dag er der kommet en usikkerhed ned over det hele. Man kan ikke sige noget med sikkerhed. Man tvivler på alting. Den her tilgang, den har sin baggrund, synes jeg, i et vigtigt opgør med skråsikkerhed, fundamentalisme og det autoritære, som jo er områder, der ikke giver plads til usikkerhed, som ikke giver plads til tvivl, som ikke giver plads til de kritiske spørgsmål. Vores demokrati, åndsfriheden og tilegnelsen af ny viden forudsætter, at vi er kritiske. At vi tør betvivle, om vi nu også er nået frem til sandheden. Så langt er jeg enig. Men jeg kan godt savne, at man også søger nogle svar på sine kritiske spørgsmål. Den danske forfatter Ib Michael blev for år tilbage interviewet af Kristi Dagblad, og han sagde i den forbindelse, man kan roligt følge dem, der søger sandheden, så længe man husker at flygte fra dem, der har fundet den. Så tror jeg egentlig mange, jeg er ikke enig i det, men så tror jeg egentlig mange tænker i det. Der er i dag en lidt distanceret holdning til sandheden. Man kan sådan holde den på afstand. Man kan sammenligne det lidt med at være på kunstmuseum. Jeg ved ikke, hvis man har været på kunstmuseum, så kan man sådan se folk sådan stå og betragte det ene maleri efter det andet. Det er vel nok et interessant maleri, der står der. Ja, og det er så flot, som lyset det lander. Jeg synes, det er lidt mørkt. Det er ikke min smag. Og så kan man stå der med sin hvidvin, eller hvad man nu står med, og sådan betragte. Okay, det er en dårlig karikatur af kunstmuseet. Det er længe siden, jeg har været på kunstmuseum. Men man er beskuer af kunst, man står og kigger på. Det går an på et kunstmuseum at være beskuer. Men er sandheden kommet på kunstmuseum? Det er som om mange i dag stiller sig tilfreds med at være beskuer af sandheden. Den er blevet et objekt, man med sådan en kølig distance kan observere, inden man går videre til den næste sandhed. Og dermed så behøver man jo hverken at tro eller tvivle på rigtigheden af det. Dermed overser mange, at når vi jagter sandheden, så er det fordi, det har med selve fundamentet i vores liv at gøre. Der er noget på spil. Sandheden er den, jeg bygger mit liv på. Og i praksis så ved vi det godt. Fordi hvis tvivl nu kilder sig ind i forhold til, om jeg nu også er min forældres biologiske barn, eller om min ægtefælle er mig tro,
ja, så ved jeg godt, at sandheden er afgørende. Tvivlen, det er jo det værktøj, vi bruger til at fragmentere sandheden. Den skal sidde være den motivationsfaktor, der leder os hen til sandheden. For jeg har brug for at finde fodfæste igen, fordi det hele vakler. Johannes tager livtag med sin tvivl og sender sit spørgsmål til Jesus fra fængslet. Er du den, som kommer, eller skal vi vente den anden? Og Jesus sender følgende svar tilbage til ham. Gå hen og fortæl Johannes, hvad I hører og ser. Blinde ser og lamme går. Spedalske bliver rene, og døve hører, og døde står op, og evangeliet forkyndes for fattige. Svaret for vores tvivl finder vi ikke i det abstrakte, men i det konkrete. Undersøg, hvad det var, Jesus sagde, og hvad han gjorde. Se hans mægtige gerninger. Jeg er med på, at Jesus i sin fremtoning fremstår så almindelig. Han går i helt almindelige udslidte sandaler. Han er fattig. Han omgives af helt almindelige mennesker uden magt og indflydelse. Han bliver træt, og han bliver tørstig. Og man kan have lyst til at spørge, er det virkelig Guds søn? Jesus bryder altid med vores forestillinger. Og det skal vi også være forberedt på. Og det gjorde han også over for Johannes. Men se også, hvordan han kæmper imod sygdom, lidelse og død. Se, hvordan han kæmper for den hjælpeløse. Se, hvordan han taler undertrykkerne, hyklerne og de selvretfærdige ned. Se, hvordan han bringer håb og befrielse ind i menneskers liv gennem sin forkyndelse. Se, hvordan han hænger udstrakt på et kors, fordi han vil betale menneskers synd og skyld. Se, hvordan han opstod af graven og lever i dag. Det er ikke bare historier og fri fantasi. Det er bevidnet og gjort troværdigt af utallige navngivne vidner. Ja, der er en lang række mennesker, der efter Jesu død fastholdt, at Jesus var opstået. Også selvom de en efter en blev slået ihjel, fordi de sagde det. Kristendommens stærkeste argument er, at vi ikke kan komme uden om Jesus. Det han sagde, og det han gjorde. Og det gør en verden til forskel for os. På grund af Jesus kan vi se vores død i øjnene, og så kan vi se den som overvundet. Vi kan se på vores synd og skyld, og så se, jamen den er tilgivet Jesus. Når vi ser os selv i spejlet og tænker, at vi er uværdige, så ser Jesus på os og kalder os dyrebare. Når vi oplever os uelskelige, så slår Jesus armene ud på et kors og viser os, så meget elsker dig. Jeg er klar til at dø for dig. Når vi hører om krig, uretfærdighed, sygdom og lidelse, så fortæller Jesus os om sit evige rige, hvor blinde ser, lamme går, spedalske bliver rene, døve hører og døde står op. Hvis Jesus er sand, og det er jeg overbevist om, han er, så lægges grunden for et helt andet fundament under mit liv, som indgyder håb, liv og fred i en verden fyldt med uretfærdighed, lidelse og død. Det kan vi ikke bare stå og betragte med kølig distance som et maleri på et kunstmuseum. Nej, det ændrer mit liv. Derfor konfronterer jeg min tvivl. Og sidst men ikke mindst, jeg konfronterer Jesus. Og det er i virkeligheden det afgørende. Leif Andersen, som flere af jer kender, har skrevet en lang række bøger om den kristne tro. Han er en forkynder, som har givet mange stor og fornyet frimodighed og glæde og trøst i det, der er svært, og i det at være kristen. Han er præst, og han har været underviser på Menighedsfakultetet, hvor han har undervist teologistuderende, blandt andet mig selv. Han skrev for nogle år siden et bidrag til en antologi, hvor 12 præster skrev om deres yndlingsbibelvers. Han skriver i den forbindelse om en enmandsferie, han havde til Moskva. Og den sidste nat, han har der, den bliver skelsættende for ham. Han bryder sammen. Han beskriver natten som den nat, han gik i stykker. Og det, der ramte ham, det var en dyb erkendelse af det, han så ofte havde erfaret. Guds tavshed. Gud svarede ham aldrig, når han kaldte på ham. Altså som i aldrig nogensinde. Og han skriver, den nat i Moskva vidste jeg ikke, om jeg kunne vende tilbage til Danmark som et kristen menneske. Det er sådan en af de klipperne, synes jeg, inden for kirken. Der kom en tvivl ind. Måske ikke ligesom Johannes', men en tvivl, der måske gik på, Jesus, er du den, som hører os? Eller skal vi vente den anden?
eller vente på noget andet. Og hvad blev så hans redning? Jo, hans yndlingsbibelvers fra Johannes evangeliet, hvor Jesus siger, den, der kommer til mig, vil jeg aldrig vise bort. Her var nemlig et løfte, der ikke handlede om hans følelser, anger og overbevisning. Her var noget, der ikke handlede om, at han skulle lande i sådan en indre fred eller harmoni. Nej, han kunne lande i et løfte uden for ham selv. Et løfte, han kunne bygge sit liv på. Han kunne leve på. Han kunne hvile i. Leif Andersen skriver i en anden bog, den bog, der hedder Den tredje tvivl. Tro er ikke en følelse, og den er ikke en forestillingsevne. Den er ikke evnen til at få sig selv overbevist om noget i dag, som man ikke var overbevist om i går. Kristen tro er en handling. Jeg kommer til ham, som ikke viser mig bort, og så er den for så vidt ikke længere. Troen handler i sidste ende ikke om en følelse af fred og store følelser, men finder hvile i løftet om at blive taget imod af Jesus. Og det er det, vi ser i dagens beretning, da Johannes kommer til Jesus. Kommer til ham med sin tvivl. Tro er at komme til Jesus. Vi kan rammes af tvivl og anfægtelse. Men hvad gør vi ved den? Lægger vi låg på den? Beskuer vi den på kølig afstand som et maleri? Eller kommer vi til Jesus med den? I dag mindes vi om, at troen på Jesus er langt mere end at mene noget bestemt. Det har med fundamentet for vores liv at gøre. Ja, jeg tror, vi vil komme til at tvivle. Men tvivlen tryktester troen. Den holder os ydmyge, befrier os fra åndelig arrogance og troen på, at vi har fattet alt. Men vigtigst af alt, den skal bringe os hen til ham, som giver plads til mine kritiske spørgsmål, nemlig Jesus. Det er også ham, som kommer med det løfte, han står inde for med sit eget liv. Den, der kommer til mig, vil jeg aldrig vise bort. Lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd. Du som var, er og bliver en sand treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Lad os med apostlen tilønske hinanden. Vor Herre Jesu Kristi nåde og Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle.